Stop. Flot. Hvad? Du må godt gerne så, at du tager et billede. Ja, Skal vi? skal vi gøre det? Ja, så tager du et billede. Okay. Far, Ja. skal vi ikke sige? Jeg cykler den der vej. Du løber den der vej. Og så mødes vi hernede. Skal vi sige det? Ja, lad os sige det. Så starter jeg herfra. Så starter du derovre fra. Okay, op med dig. Det er bedre herfra nu. Ja. Bare slip. Hej. Åh nej. Bare lidt knald. Jeg løber den vej. Oh.